Nej, jeg drejer ikke på det. Ej, Benny. Hvad nu, mand? For helvede noget fucking lort, mand. Så er det helt. Jeg kommer kun på YouTube, hvis jeg vinder over jer begge to. Ja. Det gør du ikke, Frederik. Nej, det er det, jeg siger. Det kommer ikke på YouTube. Fuck, bare nogen, jeg ikke er færdig med anden lag, mand. Jeg fucker det helt op. Fuck. Fortsæt. Siden til 2. Hvad sker der så? Vinderen. Plus 2. Nej, fordi jeg rettede jo på den igen, jo. Plus 2. Jeg rettede på den igen. Så må vi være Frederik. Jeg er ikke engang færdig, mand. Nej, jeg fucker den fast op. Har du ikke F12 eller noget, Frederik? Nej, jeg kan ikke nogen af de der. Ja, men så kan du blive blandt. Er det bare 3 center goofy style? Jeg havde også en heldig. Den kører jeg også med. Ja, det må... Nej, en gang jeg er den noget. Kan Jon nå at lave den igen, mund? Jeg blander bare med tørkød. Du gør det rimelig hurtigt, ikke?